Oh shit, jeg starter ikke min, hvad det hedder. Nå, vi er faktisk startet. Lad os have venner, velkommen til livestream igen. Nu har jeg fikset min, ja, hallo, kommer du, eller hvad? Jamen, det bliver vi med lov til øst, for Tom. Du fucking Tom. Jeg sagde trælleren. Nå, trælleren. Du går ikke ud af et af GTA, altså, Jesus Christ. Nej, du går ikke ud, du venter. Fordi jeg ryger ud. Jeg har ventet i 20 minutter nu. Slap af. Bare vent. Der sker ikke noget ved det. Jeg nåede i kraften mig også i lang tid. Men jeg tog det, som det kom. Hvorfor fuck løftede du? Okay. Hvad fanden er grinet du over? Det er sgu noget meget, der er kreativ i ordet. Ved du, hvad jeg mener? Fik du den ikke? Fuck, du er dum endelig. Øj, der er en, der kigger på. Du har lagt op til 3 videoer, lige lavet. Hold nu kære. Og Johannes, så er det ordnet. Hvem spiller du med? Hvad så, Johannes? Hvad er det? Sig hej til Jakob. Ja. Det er Jakob. Sig hej, Jakob. Hej, Jakob. Oj, 2 kommentarer. Hvad satan, mand? Det går perfekt. Sivas. Ja, hvad så? Hej, Jakob. Hej, Johannes. Yes. Hej, Jakob. Fuck, du er ukreativ. Du kalder mig bare GTA 5. Jeg skal hurtigt starte. Jeg får lidt credit for at være med. Nå jo. Hold kæft. Fuck, jeg er dum. Tak for det så med. Tak for 10 subs. Hallo. Jeg skal slet ikke skal sjov for jeg ser, jeg vil gøre mit hår blot. Hvorfor kun er 10 subs? Og så tænker man bare, hvor fattig er du lige fra 1 til 10? Hvorfor er det, du ser min? Hva? Du skal ikke bare... Hold kæft, det er hvor fandme noget sjysk, I gør. Hold kæft, hvor det er det genialt. Haha. Johannes griner bare. Hallo, kan vi ikke snart lave noget, mand? Det er fucking kedeligt, det er pis. Jamen, jeg kan ikke gøre for, at det er fucking lort hele tiden. Så sluk. Vi laver noget rest. Skal du slukke? Nej. Okay, jeg var lige ved at bakke dig. Så er der 2 5-minutter stream. Fuck, hvor kunne det egentlig være sjovt, hvis jeg lavede sådan det. Og så... Velkommen til 24 timer streams. Jeg har sådan kun 5 minutter streams ud, men jeg har vågnet i 24 timer. Var det ikke sjovt? What the fuck? Haha, jo. Bare sjovt. Hvad er du? Hvis du er en kran, når du ser dig dreje rundt. Jeg er en krane. Krane? Du er fandme ikke... Du er fandme ikke kred. Det kan jeg love dig for, du ikke er. Hallo? Kred. Altså ikke kred, men kred. Jeg er kred. Ved du hvad det er? Okay, hvordan fanden er du født i en stald? Nej. Det er fordi, jeg kan få det. Bundegård. Bedre. Nej, okay. En bundegård. Nej, en stald. Nej! Kan du bestemme dig? Ej, du joinede! Hvordan joinede du?
Minecraft! Det var slet ikke fordi, jeg gik ind og så join game. Okay, vent lidt. Okay, kan man der, bum. Hvad gør du, hvis jeg skyder med en shotgun? Du kan ikke engang skyde fra en shotgun herfra. Skyder der bare med en sniper? Du har ikke nogen sniper-riffel, så rent er du jo ikke. Jo. Jeg har flere penge end dig. Det kan sgu godt være, men hvor mange millioner har du? Jeg har 300.000. 350k, ja. 350k, okay. Jeg tror faktisk, du har mere end mig. Okay. Skal vi spille noget? Jeg er inde i mit office. Vi skal spille den der, som vi... Er du inviteret mig? Ja, jeg er fucking gang, man. Jeg skal lige, recently play. Vi skal spille den der med, nope. Ja. Yes. Oj, der er en, der kigger på. Del af streamen. Er det i orden nu? Altså, husk lige at sige til de venner, at de skal dele streamen. Hvis du har nogen. Hold nu kæft. Der kommer man sgu nok lige til at gå ind i noget. What the fuck? Nej, jeg kom til at gå ind i et eller andet heist. Er du lift det? Lift det nu. Lift det nu. Oh shit, din stemme, mand. Det gør ondt. Jeg kan se, jeg sådan fucking spore af min garage igen. Please. Det er ruiner. Yes! Det er den, du kan lide. Det er mega fed. Det er bedst. Ja, jeg har 301. Oh shit, vi startede. Vi startede så hurtigt. Vi startede så... What the fuck? Skærmen er helt hvidt. Nå, så er det derfor, man ikke skal se porno. Kom nu. Du skal fucking grine. Min joke er bedre end min grin, mand. Et hver minut, så klokken 1, 2, 3, 4, 5. Åh, hold kæft. Jeg elsker... Jeg what? Han kigger ikke på mig. Nu er det 0 ser. Han skrev til mig. Nej, Jonas Jensen, jo. Johannes. Årets klokken er 23.45. Bum, hallo. Ej, din skærm, den er bare helt nu. Hvorfor fuck kan vi her finde ud af... Missionen ikke finde ud af det? Skyld. Hvad fanden sker der? Slap af, den loader bare det, fordi den får din bil til at spawn, tror jeg nok det er. Ja. Det tager også fandme lang tid. Ja, men det er jo også fucking svært at få det hele frem på 5 minutter. Jamen, klarer du på 2 sekunder at spille med en tænker? Nå, det er umuligt. Nå, ja, det er... Ej, men det tog fandme ikke så lang tid, som det gør nu. Sådan der, what the fuck? Du står ind i mig. Det spawner oven i dig! What the fuck?
husk at tage den rigtige vej ud. Det er ikke den rigtige vej, det der. Kom. Kom, du skal ikke dreje rundt. Kom så, okay, jeg ringer til min bil. Okay, jeg ringer til min bil. Nej, du skal, det kan du ikke. Du skal bare være klar til at løbe, okay? Hen til min bil. You're through to your garage, you Skal du have den der rumor der? Hold nu kæft. Bare hør, hvad jeg siger. I'll get there as soon as I can. I'll get back to it then. Hold nu kæft, altså. Så slutter jeg. Hvad så? Løb, løb, løb. Why are you running? Why are you running? Kommer du ikke? Okay, så kører jeg så. Så, for fanden kører du herovre? Der er Misha. What's that? Er du klar? Ej, det er som 20 gange nemmere, når han havde en helikopter. Ej, men det er ham, der spawner med en helikopter. Det er ret forskelligt, når det er mig. Så spawner jeg med en gammel spade. Altså, du ved godt, hvem den gamle spade er. Wow. Jeg er ung spade. Det gjorde det ikke bedre. Okay, jeg er klar. Doktor, doktor. Hvordan? Kryds. Hvad skal jeg ikke? Okay, så hvad nu her. L3 fremad. Oh shit, vi lader den ikke. For helvede, min røv. Kom så. Er du klar? Er du klar? Lad være med at se. Bum. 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 Og bum. Og så. Mind blown. Så er hurtigt. Åh, nu kommer vi til det sjoveste. Mamma, det ser jeg ham ud. Doktor, doktor. Doktor! Er du vi dør, hvis du ikke dør, går der. Okay, vent her. Okay, vent. Hvorfor skal jeg vente? Vent, okay. Falder ikke slap af. Lad mig sætte dig ind i bilen nu, okay? Og kom over til bilen nu. Jeg ved godt, den kan hoppe. Jeg ved... Oh my god. No shit. Vi skal bare... Hvad er det, du vil? Bare lege rundt. Så skulle der kæde dig. Hvad er det her? Kom så, kom så, klokken. What? What the fuck? Hvad skete der? Og jeg har en idé. Jeg kan prøve at få motorcyklen der ovenpå, og så hopper du. Åh, ja, prøv. Kom lige over. Tusind, tusind. Spassens. Så stille og roligt her. Hvad? Hvad? What? Hvad? Hvad?
men jeg står overfor dig. Det er så godt. Ja, ikke Hvordan omkommer? Hvorfor hopper? Okay, stå der. Jeg kan selv se det, okay? Okay, jeg lander over dig, nu ved jeg det. Okay, stå længere bagved, så. Sådan der. Okay, hvad så? Det her, det er nok en øgeeksplosion. Okay. Tag mig. Du kan lige sige bag, så kan jeg prøve at ramme den der, der er foran. Ja, ja, men jeg siger. Så prøv at ramme helikopteren. Detach the vehicle. When you're falling, open up the parachute and land in the base. Helikopteren, kom du her. Hvordan var det, når man droppede? Det kan jeg ikke huske. Høj pil. Nej. Ved du, hvor vi skal? Okay.
Er hat nicht was. Det er 31.000. Det tager vi igen. Tryk restart, og det gør du nu. Tryk nu her 2. Nå, nej. Det ved jeg godt. Jeg tror, du sagde over. Fuck, men jeg har lige fået en kommentar af en YouTuber, som der siger fucking god supply drop opening. Jeg tror, jeg får min første fan. Hvordan er det, jeg tjekker alt det der? No. No. Jeg ved, at det ikke er min venner. Kom så. Hvordan kan jeg egentlig være min tidspunkt? Okay, bare til. Nej, der er dislike på streamen. Hva? Er den aldrig dislike på streamen? Nej, det er ikke mig, jeg tænker det. Kan du køre nu? Slap af. Hvordan faldt du? Kom nu. Jeg skal vise dig, hvordan fuck var det. Hvis det penge er det der. Så kører vi. Ja, kom. Ej, hold, hvad var det? Ej, hold. Ej, for helvede, hvad så fik jeg jo politi efter mig. To sikker, skal vi starte med. Vi tager bare den. Hallo, de var engang i nærheden også. Sådan der. Hvad fanden laver jeg? Hvad gør jeg sgu da bare? Hvor fanden blev du af? Det er en glitch. Okay, nu kommer politiet så efter mig. Jules. Ej, de har fundet mig nu. Nå, sound der. Okay, nu ved jeg, hvordan vi spawnede helikopters. Okay, join den her. Hvorfor joiner du ikke? Så. Så er du klar. Bum. Mm. Nu spawner vi på helikopteret. Og nu kæft. Den er faktisk ret sjov. Ej, men den er sjov. Nej, det er den ikke. Det kan jeg love dig for, den ikke er. For når du prøver at booste op i luften, men jeg kan love dig for, at det bliver sjovt. Har du prøvet det? Nej, jeg prøvede det. Ej, fuck, hvor nødder. Hvordan spawner du så med helikopter? Jeg sidder der ved piloten, og du sidder, hvor du sidder. Sådan.
Skal vi dele en bolle eller bolle en del? Det er næsten ved med en langtidssæson. Ja, ja. Ja, det gør. Der er nogen, der begynder at råbe om sådan. What the fuck? Er der en, der råber dig nu? Jamen, hvor går jeg i fucking bitch? Standing in the way! Ja, det er godt lyde som Anders. What the fuck? Så? Så starter missionen med at blive kørt ned med. Hvad fanden er du kommet derover? Hvordan fanden er du kommet helt derover? Hvorfor er jeg ikke en helikopter? Nå, ved du hvad det siger? Vi ses ved... Hvor kæft, de kører hurtigt der, mand. De skulle da syge ud. Vi ses på... Ja, vi ses ved bilerne. Kæft, der var en vej. Er der ikke? Nej, det er kæft. Ej, er det der nede ved jer? Hold kæft, mand. Der er sådan 5 mil. Ej, hold nu kæft. Hvor fuck er du? Ej, det gør ikke noget, det gør ikke noget. Det er vi skal jeg slet ikke med på. Nu skal jeg nok lade være med at lyde det. Ved du hvad jeg mener? Nå, så kunne bare lade det til. Jeg kunne køre rundt om Los Santos, inden du kom, mand. Jeg kan stadigvæk have noget at... Okay, kom først. Der er kun 4 mil. 4 mil? Det er altid noget. Skal jeg ikke køre ind over med tabet? Gør det, og jeg smadrer dig. Og jeg smutter vej. Ja, ja, klar. Jeg tror, jeg kan smutte. Jeg tror, jeg kan ikke skide. Skal jeg ikke prøve at finde det? Op! Ej, slå det lige skid, for det lød fandme som om. Nej, det gør jeg ikke. Det var mit liv. Det er bare fordi du streamer, du ikke gør. Streamer jeg ikke, men... Nej, jeg slår. Ej, skal du slå? Hvorfor? Har du taget begge? Nej, bare rundt. Der er ikke et point over dig til mig. Okay, nu er der. Oh my god. Unknown agents are moving around the world. Jeg kører bare lidt rundt. Yeah. Altså, hvis jeg vender på hovedet, så ved du, at jeg skal se mig. Ej, har du allerede begyndt på det der? Er du dum i din ansigt? Oh shit. Slipper du bare væk? Ej, slap af, snak fint. Så vil du ikke gøre noget. Den ene derovre ved dig, så du skal bare signalere. Eller der hang. Hvad er den? Den er nå, til. Den kommer bare imod mig. Så signalerer du bare med at trykke på højre pil. Ja, ja. Okay, den her pil er bare fucking. Hvis jeg havde den her bil i virkeligheden, jeg ved allerede blevet dræbt den første dag. Jamen, så måske. Ja. Han står, vi skal lege, var. Det var lidt nærtvis over for mig.
fuck! Den har kjøpt en skjell, Mario, og skjell, og sånn! Lige et par skud i lige nødsen, så var du død. Bare lige nødsene. Hvor fanden var så åndssvagt, jeg spurgte om han ikke? Jamen, helt seriøst. Det her. Okay. Rockstar, please. Ikke gør sådan, jeg spurgte fucking om det. Nej, du spurgte nu, du henvender mig sikkert, ja. Gør ja, det. Ja, godt. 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 Okay, du tager den der helt bagved det, fordi det skal du bare gøre, når jeg siger det til dig, fordi jeg tager den her først, bitch. Du tager den her, jeg tager den anden. Nå, det er fordi, så skulle du blive ødelagt. What the fuck? Eller, prøv lige at jeg skal prøve at vise den. Okay. Du tager bæren, jeg tager æren, okay? Tag dig sammen helt seriøst. Hvis vi klarer den her, okay? Så er der en mission til, så kan jeg bare fuck rundt i den. Okay? Så please, bare gør det her for min skyld. Bare klar det her lort. Du er født i en stald. Så er det au! Og det skrubber min lærer i det meste under på. Det er ikke fedt. Fuck, det går stærkt. Nej. Den her bil blev spawnet længere væk den her gang. Jeg er svært elsker mig. Wow! Shit, man. Jeg pludselig bare lige krudt i røven, så skal jeg bare... Shoo. Så kører for langt. Jeg havde jo ikke gjort det, at det kører fucking langt. Den der boost, man kan ikke altid bruge den, fordi... Jeg fik her! Åh, fik der. Godt. Vi tager dig bare. Jeg skal bare lige se, hvordan vi kommer derned. Bum. Er han op? Okay. Hvad fanden laver du? Jeg troede jo, at han... Okay! Han må ikke slippe væk. Det tror jeg... Wow. Han har pik nok til at slippe væk. Wow, helt seriøst. Han når aldrig væk. Jeg sagde ikke, hvordan han er farlig. Bare lad være med at banke ind i min fald. Oh shit. Jeg sidder stuck.
Yeah. And I hit it. Skal jeg hjælpe dig? Kan du prøve? Det var sandt, han gad ikke. Jeg fik ikke billetter. Nå, sådan. Har du rundt? Du kan heller ikke komme ind, det tror jeg ikke, du kan. Jeg går ud. Kan du se mig? Jeg er slet ikke ud. Ja, nu er jeg teknisk set stuck. Nej, ikke mere. Sådan der, herud. Ja, ej, for helvede, mand. Sådan der, nå, nå, jeg har det okay. Nu skal lige prøve at tjekke min side, hvor kristet den er. Er du klar til at blive sjov? Ja, vi skal få prøve at komme. Prøv at se her. Ja. Joj! Han går med at skubbe til. Ja. Hallo. Prøv at trykke på den, når du er nede i luften, mand. Det var det sjoveste. Er du klar? Er det? Nej. Du skal lige tjekke den her. Er du klar? Se om jeg lige kommer flyvende, okay? Prøv at komme tilbage, jeg mener det seriøst. Du skal lige se det her. Ja, så godt. Well, oh shit, der er tid på. Ja, jeg kommer. Ej, så er det sådan klamt. Ja, lad dig på. Jeg har en lille! Jeg spil til. Jeg ses vi slet. Ej, du sagde, der ramte faktisk noget. Okay, jeg kan ikke komme ud herfra. Jeg sidder fast i en fucking... Nej, for satan! Sådan. Nu er jeg på vej. Thank you for letting me know, bitch. Hello, er du klar til sådan noget flyvende? Kom lige op, jeg skal lige prøve at vise dig noget. Kom. Du bare går herned. Men du skal lige komme herned. Kom nu. Fisse. Okay, jeg er klar. Jeg er klar til at se, hvor kom flyvende. Hej. What the fuck? Ja, det er mig. Kan du se mig igen? Oh shit, tak. Oh shit. Hallo, helt seriøst. Jeg mener det her. Jeg er på motorvejen. Jeg ved ikke, hvordan jeg kommer op herfra. Hallo, Sivas. Jeg vil så. Hallo, hvorfor? Kom nu, vil du blive dig eller? Men ja, okay, vi kan godt nok. Den er bil der. How to hack me, hey man. Jeg er ikke så behov. Åh, nej, jeg er død. Divas, din host. Hvad fanden kalder du mig? Ost. Ost. Nummer 29! Yay!
Jeg har 3 kommentarer i en fucking video. Og den var 6 minutter. Det var den der fail en. Hvorfor skyder du efter min bil, mand? Fuck, sorry. Er du klar? Hallo, til nu Jacob, Jacob, Jacob. Skal vi tjekke det her, okay? Det er faktisk pisse sjovt. Jacob, Jacob. Jeg er over dig. Jeg tror, jeg er fucking mange meter over dig. Er du klar? Jeg lander. Hvorfor var det? Fuck, kom der! Gud, vil du se det? Det er fucking... Så er han der. Okay, jeg kommer lige ned til dig. Det skal gå lidt stærkt. Jeg tror, jeg har det. Hvor er du? Nej, ikke der. Oh. Jeg har en bedre idé. I'm the king of the world! Jakob, Jakob, Jakob. Jeg lander oven på en eller anden. Jeg lander på en bygning. Nej, selvfølgelig nu. Hvordan fuck kommer ud herfra? Jeg stopper. Jeg kom. Så jeg stopper. Jeg stopper. Ej, hvad? Kom lige hen til dig. Jeg stopper et eller andet sted. Jeg kan ikke gøre noget. Nå, det kommer. Du ser ikke ryg. Okay. Ush, det var for langt der. Okay. Det kommer. Jeg er på vej, bror. Kan du prøve at bakke, hvis der er af for satan? Så kom han til. Har du brug for hjælp? Rip døren, og nu er det bedste for jer. Han var en big wall. Jeg så det også det. What a landing. Jakob. Prøv at gøre det op, men det er fucking sjovt. Nej, nej, så stak, så stak. Jakob, Jakob. Jeg er så stak et eller andet sted, jeg ved ikke, hvordan du... Nej, nej, det er faktisk et bur. Det er et bur, det her. Nå, sådan der. Hvordan så kommer? Hvordan vil du komme ud? Åh, sådan der, sådan der. Hvor? Er du ude? Ja, kom. Ikke der, ikke der. Her, her, her. Det var sjovt, her. Er du klar? Er du klar? Ja, jeg har brugt boost allerede. 3, 2, 1. What the fuck? Prøv at bruge det. Prøv at bruge det, når du får hovedet. Ej, jeg røg den også. Hva? Røg den også. Vi skal også til checkpointet nu. Jeg er stadig gået i luften, jeg ved ikke med dig. Bum, sådan der. Bum, bum. Klar, hvad, inden du kommer. Fuck, stærk. Wait, what? Vi har skønt, der kommer på, skønt. Måske stopper den. Jo, det stopper. Åh, det var fandme tæt på. Okay, nu går jeg tilbage. Kommer du tilbage? Nej, nej.
Skal vi gå tilbage nu? Ja, ja. Jeg går tilbage. Jeg ved ikke, hvor der er. Jeg har lige lyst til... Åh, shit. Ja, så er der... Fuh! Jeg skal over til, hvad den hedder, Lufthavn. De har jo det der fucking gode hop. God jump, mand. Åh, oh, ja. Hvor er det henne? Kom, bare følg efter mig. Jeg brugte boost til at stå på siden, så...
we? No! På den måde. Ja, ja. Hvad er det? Ja, ja, ja. Du skal bare købe os. Må lige være vores. Skal lige prøve at tjekke det her, okay? Hvis jeg går ud af bilen. Skal du bare ind i bilen igen? Jamen, så sker der ikke noget af det. Jo, du dør sikkert. Så får jeg en mission. Nej, det tror jeg ikke. For... Du vil dagprøve det. Har du set, lige set en helikopter eller hvad? Nej, jeg har ikke det. Er du klar? Er du klar? Skal vi klare den nu? Vi vil gerne have min penge. Ikke noget fly ved dig. Hvad skal vi også have? Vi skal klare den. Den ene bil dør. Hvad fanden laver du? Jeg røg ind i vandet. For helvede, Sivas. Jamen, nu får vi nye biler. Nu klarer vi den kraftedme.
Okay. Kan vi sko... Okay, det var ikke det værd. Kun 5.000, what? Har du den med, hvor vi skoede på, hvor vi havde jagt den? Nå, nej, desværre. Det er jagtdefens. Det har Alexander. Det har jeg ikke. Jeg skulle bruge min penge på jagt, men Alexander vil hellere have, at jeg skulle bruge dem på biler. Lad os se, om vi kommer i en, hvor vi kan sælge nogle biler. For lidt penge skal vi
Es que ni chilo. Oi. Oh boy, boss, I ain't. Oh fuck. Oh fuck, the corner of the day was. Finn, new session, it's good luck. Oh yeah, I found a new session. So sick, sick, man. Let's sit there. In bed, go high, that's what I'm saying. Head of the Hello. Klokken er vågen, kan man ikke godt sove, ikke? Du kan også gøre det hejset. Jeg har hejset. Jamen, jeg har sættet. Nå, jo, selvfølgelig. Jo, kom. Fearless leader. Hi there. How can I help you? How do you choose between your children? Just give me the word and I'll make it happen. No problem. I'll have your personal vehicle brought around. Jeg var så med dragen, hun var ved at prøve at nu har jeg yeah.
Your first time. You know, the first times, it's never easy. There won't exactly be fireworks, you know? It'll be vaguely awkward and disappointing, you know? You probably have to just put the wrong thing and the wrong part, and you'll finish too early, and you won't be able to make eye contact afterwards. But, hello, Cabot Driller, open up. Something will have changed, you know? New opportunities, new risks. And that's when you'll remember that old Uncle Lester was here for you, holding your hand, you know, guiding you through it. And you'll feel a little creeped out, but you're going to repress it. Wash it down. You'll never talk about it. Okay? Okay? Okay. First time. Lisa! Woo! It's a two-man score, right? One of you drives, keeps the heat off of you. The other goes into the bank, goes to the Pacific safety deposit box, then you get out of there, you get in that fast armored car, and you get the hell out of that place. And once you're clean, once you got no heat on you, come see me, give me the box, and you get paid. You know, like I said, it is your first time, so don't expect too much. There are wild, insane, mind-blowing orgies in your future. Orgies! What the fuck? We all gotta start somewhere. Good luck! Hvordan gør jeg dig til ting? Gå lige på, der vi driller ved dig selv. Jeg kan ikke gøre noget. Det er med pilene. Piltaster. Jeg ved mig ikke. Der er jo meget sådan en guide eller sådan. Oh my god. What the fuck, you're a clean player? And they all let us. Hold on, kæft, nej. Jo, det er, du er også en clean player. Fuck, du er ikke stærk, man. Må jeg være driller? Ja, men den giver mig sådan en gennem guide til, så ja. Ja, det er første gang. Så... hvordan gør jeg dig til driller? Du går ind på selv, hvad der er på navnet. Hvad er det for navnet? Nå! Hvad gør du så? Nej. Sådan der, ja. Gå ind, ja, og så gå ind på dig selv. Nej. Sådan der, ja. Ja, er det fint nok med... Pengene, ja, ja. Har du en corona? Ja. Så bare tage den. Mm. Skal jeg have en hurtig bil? Jeg har en. Jeg sagde hurtig bil, ikke langsom. Jeg mener det, kom. Er det Thomas, I just restored.
Why is it so cold? Thomas, no, no. Thomas, Thomas, go. Can I stay? Tyler, I'm sending you that hacking program. When you get in the car, you need to get on it and start breaking into their system. Yeah, to that driver. Let's get on the wheels. Start hacking their network. You need to establish a connection before you get to the bank. Then you'll be able to trigger the vault door remotely. The hacking program's cleaning up after you, so you can take as many shots as you want and they won't know they're being attacked. Once you walk through those doors, there's no turning back. Well, what the fuck? Actually, there's no turning back right now because I've put a lot of work into this and I'll be really, really annoyed with you if you don't go through with it. You know, I'd probably refuse to speak to you for a week and then spread nasty rumors behind your back. It's getting worse. That's it, guy. But my hacker, you know. If you're going hard, there are 4 security cameras in the foyer. Driver, take them out as soon as you walk in the door, then you're on crowd control. Driller, when you're in the network, you'll be able to open the vault door on your phone. Go back to the safety deposit room and start drilling. You get the box, come out of there, get in the car, and hit the road. And part of the money I put up for this job went to getting you out clean. I hired the best guy in the business to get you away from the cops. Yeah, wasn't cheap. Gather shortcuts. You at the bank? What the fuck? To wait until the drillers got into their network. Then that's what I go. How's the hell coming? You should have this. Then that's what I go. Okay. Perfect. So clearly a little dinner. Boom. Vi er der snart, det er bare lige 2 sekunder. Nej, nej, jeg failede. Jeg failede. Ej, helt seriøst. Nå, ja, okay. Like I said, do not move on the bank until you are in their network. Wait on the driller. Yeah. Jeg klarer det fucking lort med hacks. Oh my god. Okay. Jeg tror det sidste jeg tryder det her, okay? Færdig, gør det. Trigger the door.
husk at skille den lige komme ind. It's a robbery. Okay, now find the safety deposit box. Skal smadre det her kamera, okay. Skal jeg gå med ind? Nej. Du skal have sigt på dem, du skal sigt på dem. Og skide, okay, hvis deres intimidation kommer ned. Hvad jeg siger, det du skal gøre, okay, så gør det. Gå helt til venstre. Altså ikke nu, men bare til venstre. Kør ved venstre side. Okay, fordi... Ja, der. Og der, okay, ja. Kan du se? Der er så sådan en blokade, der er bare godt til at gå ved venstre side. Hvor er der? Godt lavet. Og stadig venstre, stadig venstre. Der er en blokade der. Kører du bare igennem, ikke i midten, men i venstre side. Ja. Det går da. Jeg vil ikke gerne have noget ved. Hva? Kør under den der. Okay. Kør under den? Den der helikopter. Du skal være lige præcis under den. Kom nu, kom nu, speed up, speed up. Kør under den, okay, kør under den. Brems, brems. Brems, okay, så kør der. Nej, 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 nej. Jeg tror, vi failed. Yes, yes, we go. Der er ikke nogen herinde! Der er ikke nogen herinde! Can you show it to me? Okay. Yes, it is. Two seconds. Crest residence, and daddy's out drinking. Say, past. If that thing I talked about comes up, I'll call you in. In the meantime, if anyone comes to me, I'll mention you as a reliable pair of hands. Hey! For the first time, that wasn't bad. But don't get clingy.
182. 62, undskyld. 162. Åh, skål. Er du forsinket nu? Ja. Ja, men jeg skal gå nu, ses. Men hvad? Hvad? Jeg skal gå nu. Ups. Ses. Ja, det gør vi. Morgen. Hej. Ja, tak fordi I så med. Adios.